Das bedeutet mir. Hvad er det? Jeg mener, det skal stå og lave en animation, hvor han står og hælder benzin nu, for det er fandme ikke det, han gør. Sten? Så er jeg nødt til at vise det mit... Jeg tror, der er noget galt med fysikken i det nu.